spørgeskemaerne børn, som er indlagt på sygehuset. Og de fortæller lidt om, hvordan det er at være der, og hvad der kan gøre en glad, når man er indlagt og er syg. Og det er nogle spørgeskemaer, jeg skal bruge til at lave de her billeder, som skal have ind på, på sygehusets børneafdeling. Og noget af det, børnene siger, det er, at de er rigtig glade for, når hospitalsklovnen kommer forbi. Så derfor så har jeg lavet nogle billeder, hvor hospitalsklovnen den tager lidt rundt i verden og oplever en masse ting her i regnskoven. Og hvis vi kigger hernede, så hernede der er den kommet til Himalaya. Og derovre er den i Kina og i USA. Og det er fordi, at man har brug for at have nogle drømme, når man er syg, så man også kan drømme om, når man er rask, så vil jeg opleve det her. Udover at man drømmer i de her billeder og får nogle tanker om, hvad man vil i fremtiden, så er der også et langt bånd her på billederne. Også hernede på det her billede. Og det vi får at vide hernede, det er noget historie, som handler om, hvordan man gennem historien har udviklet på det med børns sygdomme. Hvordan nogle kloge mennesker har fundet ud af noget med vacciner. Hvordan der er blevet bygget hospitaler i 1850'erne rundt om i verden.